let at købe Mosegården. Hvem siger, det skal være let? Bare rolig, Mosegården skal nok blive vores. Jamen, hvordan? Og hvad med ham sømanden? Da jeg fik dit brev i Hamburg, afmønstrede jeg med det samme. Det gør mig ondt, at du foruden din sygdom også skal have så mange andre problemer at slås med. Kan du klare dem? Åh, ja. En smule respekt har de der for mig. Endnu. Ja, for du ved, hvis du trænger til hjælp, så kan du trygt henvende dig til mig. Du ved udmærket godt, at hverken Viggo eller hans brødre er noget for mig. Du har bare Margrethe. De tre fyre, de er store kunder her. Og hvis du kunne få fat i en af dem, så ville du blive kone på den rigeste gård i sognet, og det er ikke til at kæmpe sig. Far... Du kan simpelthen ikke tillade dig at være kristen. Far, hør nu her. Nej, jeg vil ikke høre en ny. I dag er der del med post til dig. Det kan jeg vist roligt sige, uden at overdrive. Ja, se kortet her. Det er fra din dødsdragon, Peter Gevær. Har skriver, at militæret er på skovtur. Jeg er et eller andet for. Jeg ikke kunne undgå at lægge mærke til det. Fortæl mig, hvad det er. Kære Dora, jeg troede, vi var blevet enige om en gang for alle, at du passer dit, og vi passer vores. Og vi har haft det rart, synes du? Ja, ikke? Tore! Det er mig, Tore! Se, hvad jeg kommer hele famlen fuld af! Det pureste, ædeleste og mest frisk opgravede grus af egen avl! Lille søde frøken måneskin, du er smuttet lige så stille ind i mit hjerte fra første syde nu, lille smilende du. Ja, nu skal den have en ordentlig en. Kom så! Thomas! Ja, det er den satans hund fra Mosegården. Thomas! Ikke snærpet, kom her, kom her. Vi sætter os her. Var det noget nødvendigt? Hold munden, dit grødhoved. Hvad var det, du sagde? Grødhoved? Jeg skal fandme give dig grødhoved. Tror du, alle kan deltage? Ja. Hold fast! Hold fast!